जब भी देखे तुझको नजर बेबी घायल हो जाए जिगर मेरे एहसासों का असर बेबी तुझको मानूं हम सफर अदा ने मुझ पे ये कैसा जादू किया रे Loves the game Så sagde jeg, slip hende! Velkommen tilbage til Ekstranet. Vi har i dag besøg af vores faste filmanmelder, Lambert Halm. Og velkommen til. Tak skal du have. Selv tak. Lambert, vi har set et klip fra filmen Fra hede til flyvestation, baseret på bogen af samme navn, og til seerne instrueret af den græske instruktør Knoklos. Der vi er. Lambert, vi har set filmens slutscenen. Og må jeg spørge dig, hvad ser du som filmens gennemgående tema, skråstreg, budskab? Jo, som jeg prøvede at sige, så bærer filmen, og i høj grad den sidste scene, meget præg af homofobi og ligesom forhold mellem mænd i mænd. Så altså homoforhold mellem mænd, bøsser. Det er temaet. Tak, Lambert. Ja. Set i forhold til tidligere værker fra Knoklos' hånd, det kunne være komedien 47 perlebakker og en høne. Ja. Ja, den var underholdende, hva'? Er der så markante ændringer? Ja, markante ændringer og spore fra da til nu? Ja, det er i høj grad. Det kan der ikke herske nogen tvivl om. Det er der. Det var slut på Ekstranet for i aften. Så med i næste uge, hvor vi har valgt at invitere sportsstjernen Fut Jensen forbi til en snak omkring dart før og nu. Tak for i aften.